Jamen, velkommen til Solrød, og velkommen til vores smart home. Kom indenfor. Vil du nu vise jer lidt rundt, så I kan se, hvordan det hele ser ud? Hej, jeg hedder Katrine. Jeg er 19 år gammel. Jeg fik diagnosen muskelsvind, da jeg var en 5-6 år gammel, og har brugt min kørestol, siden jeg var 14. Og jeg er Katrines far. Da vi fik konstateret, at Katrine havde muskelsvind, blev vi enige med os selv om, at vi ville prøve at indrette et hjem til hende, så hun kunne komme rundt og være selvstændig og få fjernet begrænsninger og se mulighederne i stedet for. Og det fik vi heldigvis mulighed for ved en byggrund lige ved siden af os. Det startede vi på i 2001, og huset blev bygget i slutningen af 2002 og var færdigt i 2003. I forbindelse med projekteringen af vores hus, så var der en ting, der var meget vigtig. Det var, at vi ligesom fik kigget på smart home, sådan at vi fik lavet huset så automatisk som overhovedet muligt. Fordi rent faktisk er det sådan, at vi via smart home kan styre vinduer, døre, gardiner, lys og fjernsyn, dørklokker osv. Det er i realiteten kun et spørgsmål at tænke tanken hele vejen igennem, og lade være med at lade sig begrænse af dem, der siger, at det ikke skal lade sig gøre, fordi alt kan lade sig gøre i dagens Danmark. Vi startede godt nok på det i 2001 og 2002, og der var vi nok meget tidligt ude på det her område, men det lykkedes os alligevel at få et smart home, som er mere smart home end mange andre smart home. Udefra at vi har udnyttet teknikken ud i det yderste, endda så langt, så selv BO melder pas og siger, at det kan deres apparater ikke, men det kan de godt. Så på den måde har vi kommet godt rundt i hjørnerne. Der var en ting, der var vigtig i forbindelse med projekteringen. Det var også, at vi havde rimelig god plads, og at Katrine skulle kunne komme rundt uden at blive begrænset af døre med dørtrin osv. Så det havde vi heldigvis muligheden for, og det lykkedes os at få et godt hjem til hende. Det her det er mit værelse, og jeg har her ved min computer for eksempel, der har jeg rimelig mange kontakter. Jeg kan faktisk både tænde alarmen inde hos mine forældre, som jeg kan gøre herovre. Jeg kan tænde lys, får jeg nu end har lyst i det meste af værelset. Ligesom at jeg kan åbne døren og få den til at stå åben, hvis det er det, jeg vil. I forbindelse med et elektrisk hus, og når man bygger, så er det også vigtigt at sørge for at have kontakter nok til alle de elapparater, man nogle gange har nu om dagen. Herved slipper man for ganske meget rod, plus at man har en større sikkerhed rent elektricitetsmæssigt ved at have kontakter til de enkelte elementer. Det er selvfølgelig en mulighed, når man bygger. Det er altid svært at installere, efter et byggeri er færdigt. Det er sådan, at vi via fjernbetjeningen, der kan Katrine styre hele sit værelse. Hun kan åbne og lukke vinduerne, hun kan åbne og lukke dørene, hun kan åbne selve hoveddørene, hun kan åbne, trække gardinerne for, hun kan tænde og slukke lyset, så det hele kan styres fuldstændig automatisk, alene ved at trykke på en knap. Det har hjulpet mig rigtig, rigtig meget. Blandt andet det med, at når jeg skulle i seng, at jeg kunne ligge mig ned i min seng, og jeg kunne slukke lyset, og jeg kunne trække for, når jeg lå ned. Jeg behøvede ikke skulle tænke på det hele først. Fordi hvis jeg havde lagt mig, så kunne jeg ikke komme op og stå igen, uden at få noget hjælp til det. Og derfor var det en stor hjælp, at jeg nærmest altid havde min fjernbetjening med mig, så kunne jeg gøre det der, hvor jeg nu var. Ligesom at hvis det ringede på, så kunne jeg bare tænde for fjernsynet. Og så kunne jeg se, hvem det var, der ringede på. Så kom det på fjernsynet. Og jeg ved hjælp af vores telefon, der kunne jeg så snakke med dem over et samtaleanlæg. Og kunne også slukke dem ind den vej igennem, så jeg ikke behøvede rejse mig og gå ud og skulle lukke dem ind. I forbindelse med projekteringen af huset, hvor vi søgte at få fjernet begrænsningerne, der eventuelt kunne være, det har så lykkedes os sådan rimelig godt, synes vi. Men for os var det også vigtigt, at vi fik et hjem, og vi ikke gik hen og fik et hospital. Fordi når vi kigger på standardtingene rundt omkring, som der nu findes inden for handicapområdet, så kommer det meget nemt til at ligne hospital i stedet for et hjem. Derfor har vi eksempelvis også med vores Katrines rumdækkende lift fået indrettet det således, at hele opladningen og sejlene med mere, de står gemt væk i et skab og lige til at tage ud, og så kan hun ellers bevæge sig rundt ved hjælp af den i både badeværelse, entré og hendes eget værelse. Men det, at vi kan gemme dem væk, det gør jo bare, at det bliver væsentligt kønnere at have med at gøre. For hvad er egentlig værre som en ung teenager at have sådan nogle sejl hængende inde på sit værelse og se grimme ud? Det samme er også, at hvis man lægger mærke til selve rammen, så plejer det at være en hvid ramme eller en aluminiumsramme, man har hængende. Ja, her passer det til farven i væggene, sådan at den egentlig forsvinder fuldstændig, så vores gæster, der kommer herop, der er faktisk ikke via rumdækkende lift. Og det var især også rart for mig, når jeg havde veninder på besøg, især da jeg startede teenagealderen, hvor at for mig var handicappet stadig nyt, og jeg mærkede det stadig kun lige, så jeg var absolut ikke med på idéen i, at jeg skulle have en lift. Jeg kan godt se, at det er smart, det blev lavet allerede i dag. Det kan jeg tydeligt se nu. Men dengang var jeg absolut ikke med på det, og mine veninder skulle i hvert fald ikke vide det eller opdage det. Så det, at den var gemt væk inde i et skab,
Det gjorde, at jeg stadig havde venner med hjemme, fordi de så ikke liften med det samme. De så ikke mine hjælpemidler som det første, når de kom ind ad døren. En anden lille ting i den forbindelse også, det var Katrines seng, som vi havde noget besvær med at finde dengang. Man kan få flere pæne senge i dag, men dengang var det altså straks vanskeligere at finde hæve-sænkesengene, som både kunne det ene og det andet og det tredje. Men den kan både løfte sig den ene vej og den anden vej, så der er en fuld seng, som samtidig er en pæn teenage-seng, som passer, så også i farverne. Men det blev selvfølgelig lavet til det dengang, da vi byggede det, havde vi muligheden for at vælge farverne, så det passede til rummene også. Lad os prøve at gå ind og se badeværelset og se, hvordan vi har løst opgaven herinde. Det første, man støder på her, det er, at vi kan åbne og lukke dørene på kontakterne her, og lade dem stå fast og åben. Men i forbindelse med, da vi byggede huset, så vidste vi jo ikke, hvordan Katrines sygdom ville udvikle sig. Og derfor har vi gjort det muligt, at vi kunne sætte en pir op over døren, på den måde, at man så ved bevægelse kunne åbne døren. Men vi har også hernede ved gulvet sat en ekstra kontakt nede, sådan at man kan lægge en dørmåtte, sådan at man kan køre hen på måtten, så døren åbner sig. Det bliver jo helt andet på, hvordan Katrines handicap udvikler sig. Men hun vil i hvert fald, uanset hvad, kunne bevæge sig rundt, uanset hvilken situation hun kommer i. Og det er nemt og billigt, når man bygger, så gør det med det samme, når man er i gang med det. Herude i badeværelset har vi lagt stor vægt på, at Katrine skulle kunne klare sig selv med badet, hvorfor vi i sin tid fik installeret et nydeligt badekar, synes vi selv, i forhold til, hvad vi ellers så. Vi var godt nok rundt og kigge mange steder, men for at undgå at ødelægge ryggen, så har vi så fået installeret sådan et hævebadekar, sådan at moren eller hjælperne kan holde hende, mens hun tager bad, så vi undgår, at der kommer nogle rygskader i den forbindelse. Og når Katrine skal op og ned af badet, foregår det selvfølgelig ved hjælp af liften i loftet. Men hvis Katrine bliver så dårlig, så hun ikke kan bevæge sig rigtig mere og ikke kan komme ned i selve badekarret, så har vi med det samme fået lagt et dække på, så hun kan komme i brusebad ved at ligge ned. Hvilket for mig var rigtig praktisk, da jeg stadig tog bad med badestol herover. Da jeg så, når jeg skulle have tøj på, selv kunne klare det. Da jeg havde et badekar, kunne sætte mig op på, som kunne hejses, sådan at jeg skulle komme ned fra det igen. Og det var en platform, som jeg ikke gled ned fra, så jeg kunne faktisk også rette mig fremad og få bukser på, uden at jeg gled ned. Vi har så fået lavet et bord til Katrine, så hun kan vaske hænder. Det er specielt fremstillet her til badeværelset, og det har selvfølgelig hæve-sænke-funktionen på også. Alt efter hvordan det ser ud, om Katrine står op eller sidder ned. Men hvis man nu sidder ned og er kvinde, så er det ikke særlig behageligt at have en håndvask, hvor afløbet sidder i midten, fordi når man kommer ind med stolen, så får man faktisk det afløb op mellem benene. Derfor er afløbet lagt om bagved, så nemt til at have med at gøre. Normalt har man også med vandhanerne sådan, at man åbner og lukker vandhanen herinde bagfra. Det bliver jo lidt vanskeligt, hvis man sidder med muskelsvind og ikke kan bevæge armene for meget, så derfor er vandhanen sat herude foran, lige til højrehånden. Ja, så enkelt kan det gøres. Ligesom at vandhanen, det er en, du hiver op og trykker ned, og ikke noget, du skal til at dreje på. Så det er en anden bevægelse, du skal gøre. For mig er den meget nemmere at lave, end det er at skulle til at dreje på et håndtag. Ja, og vi kommer nu ud i det næste rum, som er køkkenet, som er specielt indrettet også, så Katrine kan være her og komme rundt. Blandt andet har vi fået lavet det her lidt specielle bord, som er til at hæve og sænke ved at trykke på en knap, og så er det indrettet sådan, at hvis Katrine kommer hen til bordet, så vil hun have armstøtte på siderne også, stadigvæk, sådan at det bliver nemt for hende også at kunne arbejde uden at blive træt i armene undervejs. Samtidig med kan veninderne i teenageårene jo stadigvæk sidde på den anden side også og skære snittet og bage, eller hvad det nu er, der foregår. Så er det her, det foregår. I køkkenet har vi samtidig med gjort det, at vi har sørget for at få installeret en dampvogn. Og når vi har installeret en dampvogn, hvad der på det tidspunkt i 2001, 2-3 stykker, ikke var særlig normalt, så skyldes det simpelthen, at det var spørgsmål om at få noget sundt mad, så Katrine kunne holde sin vægt og stadigvæk få noget saftigt og godt kød. Jeg kan varmt anbefale det. Det bliver rigtig godt. Ligesom at ovnen er oppe i en højde, så jeg også selv kan komme ind og sætte noget i ovnen og tage det ud igen. Hvis det er noget, jeg kan bære selvfølgelig. Men i princippet er jeg stadig kan nå ind i ovnen og kigge, om maden nu har fået nok og sådan nogle ting. Hvis vi lige kigger lidt på Smart Home igen, så har vi jo selvfølgelig også en emhed op over komfuret her.
Og vi har også den opgave, der gik på, at Katrine skulle komme ind til komfuret, og det kan hun på grund af, at vi har lavet pladen her. Men M1'en, hvordan tænder starter man lige den, og hvordan når man herop til, når man er handicappet og ikke kan løfte armene så højt? Ja, så er der ganske enkelt sat en lille knap herinde, der gør, at her styrer vi fuldstændig M1'en, både med sug op og sug nedad, så er det lige til at nå. Samtidig med har vi i den her forbindelse, da vi designede køkkenet til Katrine, sørget for, at køleskabet har en højde, som kan komme ind i køleskabet og nå tingene. Og da man nu har den ene hånd på et joystick, og samtidig med skal have noget ud af køleskabet, så har vi sørget for at sætte det, så man også har en afsatsplade lige ved siden af, så det er nemt for Katrine også at håndtere det. I forbindelse med køkkenet, hvis der er flere her, der skal stå ved komfuret med kørestol, ja, så kan vi fjerne de nederste skabe her og køre dem væk, og så er det nemt at komme til for både en og to kørestolsbrugere. Det samme gælder det andet herovre også. Det næste rum, det er vores bryggers, og man kan jo lægge mærke til, at der er ikke nogen døre. For en dør vil, uanset hvordan vi vender og drejer det, være en begrænsning for Katrine. Vi har her sørget for, at vaskemaskinen og tørretumlerne kommer op i en fornuftig højde. Men nu er det sådan, at et bryggersrum, det er jo sådan nogle rigtig roderum, hvor tøjet det hænger og skal tørre osv. Men der gjorde vi så det i forbindelse med byggeriet. Der fik vi Multiform dengang til at konstruere et hjemmelavet tørrestativ, sådan at vi kan køre tøjet ind og blive tørret ind i skabet. Der er så sat noget ventilation på, således at der bliver trukket luft ind igennem hullerne i lågerne, og på den måde så tørrer vores tøj helt fint her, og der er stadig ikke pænt og ordentligt, selvom vi har gæster her i huset. Og det, at vaskemaskinen og tørretumbler op i en god højde, det betyder, at jeg selv kan hjælpe med at vaske tøj herhjemme, og jeg kan selv hænge mit tøj til tørre og tage det af, når det er tørret. Også fordi, at tørrestetid inde i skabene, det er stabilt, så når jeg rører ved det, så vælter det ikke. Hvad et normalt tørrestativ ville gøre, det ville jeg ikke kunne håndtere, fordi chancen for, at jeg vælter, det ville være meget stor. Jeg vil ikke kunne klare mig selv i det her hjem fuldstændig, da de hjælpemidler, der er i hjemmet, ikke går ind og tager fuldstændig mit funktionshandicap og får det til at forsvinde. Jeg vil stadig skulle have brug for f.eks. til at få gryden fra komfuret over til vasken for at hælde vandet fra pastaen. Så derfor, lige sådan, hvis jeg tabte noget på gulvet, ville jeg ikke kunne nå det. Lige meget hvor elektrisk det hele var, så skulle de få gulvet til at hæve sig, uden jeg hævede mig med. Men det kan vi ikke, som det er nu. Derfor vil jeg stadig have brug for en hjælper, når jeg var her alene. Jeg vil ikke kunne være alene hjemme en uge. Dengang vi projekterede huset, var en af de væsentlige opgaver, det var at sørge for at have sin egen elingeniør med, så man ikke var afhængig af nogen entreprenørs elingeniør. Så man har sin egen med som rådgiver for en. Det var nok det bedste, vi overhovedet gjorde, da vi byggede, det var at have elingeniøren der ved vores side. Det andet, det er, at undervejs i byggeriet havde vi en hel del problemer med, at håndværkerne ikke lige forstod, hvorfor døren skulle vende den vej, eller hvorfor den skulle vende den vej. Som eksempel, han ringede en dag og sagde, at nu er de kommet til at vende døren forkert ud til gæstetoilettet, men det gjorde ikke så meget. Og min ene kommentar var, at sæt dig ned i en kørestol, kør ud og luk døren. Nå, okay, vi vender døren igen. Sådan sidder rigtigt. Så derfor var der mange udfordringer, mens vi byggede huset, men alt i alt, så er det endt rigtig godt. Vi har så den ulempe, at sker der noget elektrisk, en elektrisk fejl, som i sommeren 2011, hvor vi havde en lille snegl, tro det lade være, men ikke en lille snegl oppe i elskabet ude på vejen, bevirkede faktisk en skade inde i vores hus på elapparater for små 70-80.000 kroner, så det kunne altså også gå hen og blive en dyr spøj. Og det kan man sige, det er en ulempe ved eldelene. Ja. Så nogle udfordringer er der da. Det er, vi kommer ikke sovende til det. Det her, det var så vores smart home. Jeg flyttede hjemmefra i september 2011, og det var først, da jeg flyttede, at det gik op for mig, hvor meget hjælp der var i et smart home, som man egentlig ikke opdagede, at man gjorde brug af. Og den hjælp, den mangler jeg nu, hvor at den jo selvfølgelig ikke er der længere, fordi jeg er flyttet til noget lidt mere primitivt end et smart home. Og herfra skal også lyde en tak for i dag, og tak fordi du er en tur med rundt i huset og se funktionerne rundt omkring. Og jeg håber meget, at det kan bidrage til, at det kan gøre det nemmere for andre, således at man ser nogle muligheder i stedet for at se begrænsninger. Så held og lykke med det, og kom godt hjem. Tak for i dag.